Hej. Jeg skal lave en make-up video, og til hjælp der har jeg fået en veninde til at jeg må lægge make-up på. Først der tager I en helt almindelig vaskeklud, nu den her så våd, men I tager en helt ny vaskeklud som den her, for eksempel. Og den kører I bare lige i hovedet på en, eller på personen, eller på jer selv. Og så kan I få det ansigt, som I selv vil have. Og bagefter så tager I en creme her. Det er sådan en almindelig Dove. Og det er bare body cream. Så den åbner man, og så kan du lige putte lidt af det her i hovedet med det hånd. Og det putter bare sådan på lidt efter lidt, sådan. Og så smaller du lige ud. Og når du så smager det ud, så er det ved at være klar. Men det kommer an på, hvor du putter det på hen, men det skal helst være over det hele, hvis det skal hurtigt komme af igen. Så skal det. Og I skal gøre det her meget op i øjenbrynene her, fordi at ellers så kan det, I skal have i ansigtet, ikke komme af. Og så når I har lagt det der make-up, så vasker I lige hænderne, eller når I har lagt det der, så skyller I bare lige hænderne, og så, så er I simpelthen færdig med det. Bagefter skal man have lagt den her. Det er bare sådan en du sprøjter på. Nu kan jeg lige vise det her. Så, ja. Og det skal personen bare have i ansigtet. Og så, og det smører du selvfølgelig ud selv. Men du behøver ikke have for meget af det. Bare lige lidt sådan. Og så smører du det ud, og det gør du med en pensel. Her, pensel. Og det er fra Matas. Og der er så både store og små af dem her. Og det her, det kan du så selv bestemme, om du vil lægge selv, eller om du vil have folk til det. Fordi at hvis du får folk til det, så er det lidt nemmere, men hvis du ikke er sammen med nogen, så er det måske lidt svært. Og du skal okay meget på, synes jeg. Hvis du skal sådan, når du skal til fest og sådan noget, så skal du okay meget på, for man ikke skal kende, at det er dig. Nu kommer det så lige lidt på ens læbe, men det fjerner vi hurtigt. Når det her er kommet på, så skal man helst være lige over det hele af det der noget der. Nu kan jeg så ikke lige huske, hvad det hedder, men det skal være over det hele i hvert fald. Når du så har gjort det, så kan du vælge at lægge eyeliner. Her. Og den er sort selvfølgelig. Ja, yeah, eyeliner. Og den lægger du så her. Det lægger jeg så lige her. Jeg bruger en eyeliner til at tegne øjenbrynene op med, men det kan man selvfølgelig selv bestemme. Men det gør jeg lige i dag. Og det gør jeg også normalt, men kommer så lige lovligt meget på. Men det er op til en selv, hvor meget man putter på. Så, det bliver hårdt. Eller så. Og der skal ikke for meget på, hvis du har løst hår. Men så kan du vælge. Jeg ser så ikke sådan noget, men det er fordi hun har lyst hår, så det er ikke så nemt. Så jeg prøver lige at se, hvor meget jeg kan fjerne af det. Det har jeg altså ikke prøvet før, men hun
så også lyst, og jeg har noget mere brød på mig selv. Okay. Nå, så lægger vi noget, jeg ved godt, det er nødvendigt, men jeg synes lige, det er sjovt, så lægger vi sådan en her. Det er også på H&M, sådan en creme ting, noget, nej, det er en creme. Og den gør du bare lige sådan her med en børste, i sig. Ja, og så skriver så bare lige også lidt i hovedet. Og der kommer så lidt meget på i panden, for lige lukker øjnene. Men hun bliver så meget brun i ansigtet, kan man eller kan jeg se. Og det kommer I også til at se dem lidt, når resultatet er færdigt. Men det her, det kan man også bruge til at lave, hvis du har masser af bumser, så kan du også lige dække det. Så. Og husk nu, at det her, det skal I tage af, inden I går i seng, fordi ellers så bliver det ikke helt godt. Nå, og så skal vi faktisk til, vi sætter hår om lidt. Så ja, det gør vi. Og når vi har gjort det, så ja, så bliver det jo fint. Men vi laver hestehale, når vi laver nu. Og så kan vi lave et eller andet senere. Det kan være, ja, nej, jeg tror faktisk, at vi laver, hvad hedder sådan noget? Nå, det finder vi lige ud af, kan jeg se her. Men indtil videre, så sætter vi lige håret her. Bag i, så skal vi lige gøre sådan her. Sådan her, og så, jeg ved ikke om det skal være sådan her. Jeg tror bare, det bliver en hestehale. Og nu der er jeg lidt med skarp på hende. Det er så første gang, jeg gør det ved nogen, men det her, det er ikke min skyld, hvis det går galt. Fik du det i øjet? Fuck, jeg er god. Jeg har ikke prøvet det her før, men fuck, det er nemt. Fik du det i øjet? Var det tæt på? Ja. Bare roligt, du skal ikke være bange. Jeg gør ikke noget. Okay, sådan der. Har du prøvet at have så meget makeup på før? Jeg ved ikke, det gør vi senere i et afsnit, så får hun neglelak på her. Det er også bare en original fra Matas, så. Men det var så lige vores. Vi sætter hår i næste afsnit, og så er vi færdige. Hej. Hej. Hej.